okay? Det er mandag formiddag. Is everybody here? Undervisningen er lige begyndt her i en hangar hos Danske Artilleriregiment. Her sidder soldater fra Ukraine bænket foran danske soldater, og målet er klart. På ganske kort tid skal de uddannes i at bruge de danske Cesar artilleripjæser. Get the answer for the question. That's always good. En af dem, der igennem flere uger har været med til at uddanne og træne de ukrainske soldater, er instruktøren Mads. Okay. Det har været lærerigt at arbejde med mennesker, der står i en skarp situation. Da det var, at vi fik at vide, at det har blevet en mulighed, så var vi alle sammen topmotiverede, og vi var klar til at give den alt for at i hvert fald ramme inden for skiven. We have been through this startup button switch. Ukrainerne er blevet undervist i alt fra simpel betjening af køretøjet, hvordan kører man det, hvordan starter og stopper man den avancerede lastbil, til undervisning i, hvordan den skyder, og hvordan man bruger pjecen taktisk. I løbet af ganske få dage, der gik undervisningen fra teori til praksis. Для нас это очень важно, именно ваша помощь, учитывая современные условия ведения боя, то эти установки, как ни кстати, нужны сейчас Украине. Af hensyn til ukrainernes sikkerhed, så fremstår soldaten her og alle andre ukrainere anonyme i indslaget. Только позитивное. Я смотрю, с каким отношением датские инструктора относятся к подготовке. Вижу их профессионализм на этих установках в работе. Соответственно, я вижу, что они хотят максимум знаний, максимум всего передать нашим военнослужащим. I løbet af få uger har Danmark uddannet omkring 100 ukrainske soldater, førere og mekanikere i brugen af Cesar artilleripjæserne. Det første indtryk var nok, at det var lidt nogle kamptrætte unge mænd, der kom til Danmark, fordi man jo selvfølgelig har trukket de her ukrainske artillerister direkte ud af fronten og sendt dem mod Danmark med henblik på at blive uddannet på nye systemer. Men de var også meget nysgerrige, de var utrolig motiverede og meget, meget klar på uddannelsen i Danmark. Uddannelsen af ukrainerne kulminerede i 3 dages skarpskydning i Oksbøl. Her lærte de at køre fra venteposition ud i en ildstilling, hvor pjecerne så skød samtidig mod et mål flere kilometer væk. Jamen det aller vigtigste, det er jo at være superbruger på sin egen pjece. Altså at kunne gøre hold klar til skud, som vi siger det. Kom ud af et skjul, gør holdt, få pjecen klar til skud, få skudt x antal skud, alt efter hvad kravet er, og så komme væk igen så hurtigt, at modstanderens bekæmpelse af dig ikke kommer til at ske. Det har været en stor succes, og det har det, fordi der har været løftet mange forskellige steder. Både regimentet her, altså Danske Artilleriregiment, har løftet en kæmpe opgave. Det har vi naturligvis også. Det har FVT. Der er rigtig mange, der har gjort en stor indsats, men ikke mindst sporofficererne over for FAK, som har været helt afgørende i evnen til at kunne få det her til at blive en succes. Uden dem, ingen undervisning. De omkring 100 ukrainere og artilleripjæserne er nu ude af Danmark, og uddannelsen er afsluttet. Den kan levere en stor effekt der, hvor de bliver indsat. Det er klart, at grænsen mellem Ukraine og russiske styrker er meget stor, og danske 19 donerede Cesar-pjæser kan ikke løse hele opgaven, men de kan i den grad gøre en stor forskel. For både de danske instruktører og for ukrainerne, der har det været en stor opgave, men det er en opgave, der er motiverende og giver mening. De vil godt mod. Man kan godt mærke, at de har været i en periode, hvor det har været hårdt og svært, men de er topmotiverede for og disciplineret for at gøre deres arbejde. Forsvaret har støttet og uddannet det ukrainske forsvar siden 2014 og har styrket den indsats siden Ruslands invasion af Ukraine i 2022.